Så er vi kommet til trin 5 i de 6 trin til stjernecoaching. Husk, trin 1, hvad ved du? Trin 2, hvad forhindrer dig? Trin 3, hvad motiverer dig? Trin 4, bryd nu de mønstre. Trin 5, skab et nyt alternativ. Og trin 5 ligger der, fordi at du selvfølgelig skal, baseret på den viden, du har hørt som coach, eller du har tilegnet dig selv, hvis du har siddet og coachet dig selv, til at høre, hvad skal der så til, for du kommer i mål. Så trin 5 er på den måde, du ved, enkelt, fordi 80% af arbejdet er gjort, fordi i trin 5 handler det egentlig blot om at spørge ind til, okay, kære klient, kære dig selv, hvad skal du så handle på? Hvad skal du acceptere? Hvordan vil du blive ved med at overkomme dine forhindringer, så du ikke falder i dine mønstre og dermed når i mål? Hvilke ting skal du gøre uden for dig? Konkrete ting uden for dig skal du committe dig til. Og hvilke ting har du inde i dig, der skal falde på plads, som du skal reflektere over og lade summe og lade manifestere sig, så du kan få en mere, kan man sige, fri vej til det, du drømmer om. Så trin 5 er jo en form for afslutning, hvor coachen siger, alright, så hvad vil du gerne committe dig til? Hvad skal din plan være? Hvad skal du gøre? Hvorfor er det vigtigt for dig? Og hvordan har du tænkt dig at føre det ud i livet? 3H'er, HHH, plan. Brug den i trin 5. Hvad skal du gøre? Hvad skal du gøre? Hvorfor er det vigtigt? Og hvordan har du tænkt dig at føre det ud i livet? Lav eventuelt sådan 3 kolonner. Hvad, hvorfor, hvordan, HHH. Når du gør det, så begynder du også at tænke i outcome mere end to-dos. Fordi når man kombinerer nede i trin 5, dit hvad og dit hvorfor, så bliver det mere det, du ønsker at skabe, i stedet for blot det, du skal gøre. Og de fleste af os, vi farer simpelthen vildt i vores to-do-lister, fordi vi bare krydser af og tjek, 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 tjek. Så når vi aldrig til det, der er sværest og tit vigtigst for at komme i mål med vores det, vi vil. Og derfor så er det så vigtigt at lige huske, hvad, hvorfor, hvordan. Så at du kombinerer hvad og hvorfor til det, der kaldes i coaching, tankegangen et outcome. Ikke bare et mål, men noget, der er altså udkommet af din proces, af din coaching-proces. Så det kommer til at ske i det virkelige liv. Det er også vigtigt her, skal vi se, om jeg havde noget mere, jeg havde på hjertet til jer her i trin 5. Det er også vigtigt her at selvfølgelig at lige tjekke, at der ikke er mere, at der ikke er nogen forhindringer, der ikke er blevet talt om, eller nogle motivationer, som ikke er kommet frem i lyset. Så lige lave sådan et tjek med klienten og hør, er det alt, hvad du havde på hjerte i forhold til det her mål, eller er der stadig noget, der ligger og gemmer sig og skal frem? Så du som coach sikrer dig, at klienten, eller du selv, hvis du coacher dig selv, føler, at de er taget sig af. Og så er det altså om at lave den her plan, bed klienten lave den, og så bed dem om at specifikt commit sig til dig, eller du til dig selv, om hvad der skal gøres, indtil næste gang I tjekker ind igen. Om det så er, at du tjekker ind med dig selv, eller det er, at du tjekker ind med en coach. Og det her er ret vildt, hvor stor en forskel det gør at have en partner i succes, som ligesom tjekker ind. Altså, som nævnt før, så har jeg haft en coach altid. Jeg har forskellige coaches, og nogle af dem i flere år. Og de har været her lige her ved min side, og har tjekket ind, og udfordret mig, støttet mig, og stillet de her dybe spørgsmål, og fået mig til at committe mig til min plan i trin 5. Så lige nu vil jeg bede dig om at kigge på dit mål, kigge på dine forhindringer, associere dig med din motivation, mærke, at du har committet dig til at bryde dine mønstre i trin 4. Og så lav en plan, som gør, at du kommer i mål. En plan, som er både indre og ydre. En plan, som på de her indre ting bliver accepteret, og historierne og vanerne og overvisningerne sluppet. Og du begynder skridt for skridt at gå mod det mål, for det er det, der kræves. Det er altså handling ude i virkeligheden. Selvom halvdelen af nye alternativer ofte handler om at acceptere ting, halvdelen af gangene, når jeg coacher, er det accept, det handler om. Så handler den anden halvdel om at handle. Og de to ting går så fint hånd i hånd. Accepter det, der er, og handle på det, du vil. Skriv din plan ned nu. Put dato og tid på. Og hvis du vil ligesom en ekstra øvelse, så bring dig selv ud et år i fremtiden, og skriv i nutid, som om,
at det allerede var sket, det du har formuleret dit mål, et brev til dig selv. Skriv i nutid, som om det allerede var sket, et brev til dig selv, hvor du ligesom beskriver et år for nu, du lader som om du går et år ud i fremtiden, til slutningen af om et år, og ligesom kigger rundt i dit liv, og mærker, hvordan det, at du handlede på det mål, du har behandlet i dag, nu, hvordan det, at have handlet på det, har forandret dit liv. Hvordan er det at være dig, din følelse indeni, din verden udenpå? Hvordan er det at skrive det brev ned i nutid, og så del det med en ven, eller en coach, eller en familie medlem? Og se, hvordan det føles. Og så gå eventuelt hele vejen tilbage fra det fremtid, altså når du er et år ude i fremtiden, og se, hvad der skal ske hver måned. Det er en anden måde at kommitte sig selv på. Det var trin 5. Gør det nu. Sæt tid af til både at lave planen og skrive det brev til dig selv.